keglespil med fødderne. I skal gå sammen to og to og have en bold. Så skal I stå over for hinanden. Den ene skyder til bolden med indersiden af foden, og den anden stopper bolden med foden og skyder tilbage. Fortsæt med det. Når I er blevet præcise i jeres skud, så skal I finde en høj kegle, og stil keglen i den ene ende, og stå så sammen 2-3 meter fra keglen. Skyd på skift efter keglen. Hvis I rammer, får I et point. Hvis I vælter den, får I 2 point. Hvor hurtigt kan I score 10 point til sammen? Prøv så også at gå længere væk fra keglen, og se om I stadig kan få point.